Vi takker dig, far i himlen, fordi vi kan samles i din store trofasthed. Tak, fordi vi kan samles under din store nåde i din søn, Jesu Kristi navn. Halleluja, fordi vi i denne stund må indvige os til dig, Herre. Tak, fordi vi må tjene dig i denne formiddag. Med glæde og med tak, Herre. Herre, vi priser dig for alt, hvad du har gjort for os, Herre. Og tak, fordi du vil lære os at tage imod det mere og mere. Alle dine gaver, hele din store frelse. Vi priser dig, fordi vi denne formiddag har adgang til din trone på grund af din søn, Jesus Kristus. Vi priser dig, Herre, for din Helligånd, Herre, som fylder os og som lyser på Jesus Kristus, som peger os på ham, Herre, som herliggør Jesus og som åbner skriften for os, Herre, så vi ser mere af dig, ser mere af din herlighed. Vi priser dig, fordi du vil være midt iblandt os, og fordi vi også i denne stund må bede for vores brødre og søstre, som samles i denne by, Herre. Vi beder om din velsignelse over dit folk, Herre. Lad din nåde være over dit folk, Herre. Lad dit ord få frit løb, Herre. Og lad din Helligånd få magt, Herre. Lad din Helligånd give autoriteten i menneskers liv, Herre. Væk du din menighed i denne tid, Herre. Og vi beder dig også om, du vil velsigne dem i Polen på en særlig måde. Du velsigner deres formiddag, deres tilbedelse, Herre. Vær dem inderlig værd, Herre. Og lad dit ord nå ind i menneskehjerter, Herre. Lad din frelse få det så ud i mennesker, Herre. Vi beder dig i Jesu navn. Amen. Amen. Halleluja. Ja, lad os lige begynde den her formiddag med et dejligt ord fra Lukas evangeliet. Lad os slå op på Lukas 1, vers 67. Lukas 1, vers 67, hvor at vi læser om Zakarias, som blev fyldt af Helligånden, som blev fyldt af den ånd, som åbenbarede Guds herlighed, Guds plan. Og han profeterede og sagde: lovet være Herren Israels Gud, til han har besøgt og forløst sit folk. Han har ikke bare besøgt sit folk, det havde han mange gange, men Gud har forløst sit folk. En forløsning, det er at bringe mennesker ind i en ny tilstand. Et lille barn, der bliver forløst ud af moders liv og ud i en ny tilstand, hvor der ikke er nogen vej tilbage igen. Og sådan forløser Gud os ved Jesus Kristus ud i en ny tilstand. Halleluja. Han har besøgt og forløst sit folk. Og oprejst os et frelsens horn i sin tjener Davids hus, som han havde lovet ved sine hellige profeters mund fra fordums tid. En frelse fra vores fjender og fra alle vores haderes hånd. For at øve barmhjertighed mod vores fædre og ihukomme sin hellige pagt. Den ed han tilsvor Abraham, vores fader, at han ville give os. At vi udfriede fra vores fjenders hånd, må tjene ham uden frygt. Halleluja. Tjene ham uden frygt. Gud har kaldet os ind i en forjættelse, som han har givet allerede til Abraham, og som er foldet ud for menneskers øjne. Frelsen er foldet ud. Gaverne er pakket ud. Disse gaver, som Jesus han kom med til synagogen i Nazaret første gang og sagde, i dag er alle disse ting gået i opfyldelse for jeres øjne. Og denne store gave, som Zakarias her profeterer om, den er foldet ud for os. At vi må tjene ham uden frygt, friet fra vores fjenders hånd, i fromhed og retfærdighed for hans åsyn alle vores dage. Er det ikke et dejligt ord at starte med? Dejligt ord at gå ind i Guds nærhed, at vi må tjene ham uden frygt. Er der nogen, der sidder med frygt, så bring den til Gud. Der er en vej til faderen, der er en adgang til Guds trone ved Jesu blod, hvor vi kan tjene ham uden frygt. Hvor vi med frimodighed kan gå ind i Guds nærhed og opleve, at han besøger os. Og han ikke bare besøger os, at vi mærker hans nærhed, men han forløser os. Halleluja. Han gør os frie fra vores haderes hånd. Han gør os frie fra det, som tvinger os, fra det, som undertrykker os, fra det, som får os til at gøre det, vi ikke vil. Det vil han sætte os fri for. Fuldstændig. Fuldstændig. At vi må opleve hans frelse på en stor måde. Så lad os være åbne over for, hvad Jesus vil gøre for os i dag. Alt, hvad han vil tale til os i dag. At han vil møde os, han vil besøge os i dag. Halleluja. Det er Guds ønske at besøge os i dag. Så jeg vil give ordet videre til Niels Peter Finde, som vil lede os lidt videre i lovsang. Og
synge for os og spille, og han har sin gode ven og gæst med, som hedder... Bosse Grevinge. Bosse Grevinge. Nå, Bosse Grevinge, Bosse Grevinge, ja. Jamen, velkommen til dig, Bosse, og velkommen til at deltage i vores lovsang og tilbedelse i dag. Så der kommer lidt flere informationer senere, men lad os nu gå videre med en sang. Ja, halleluja. Hey, fornemme. Hvordan det sitrer i atmosfæren her, det synes jeg herlig. Jeg var med til et brus herinde ved siden af fra kl. 10 af, og jeg tænkte, jeg havde fået at vide, at nadveren slutter senest om 10 minutter over 10. Det skal være præcis, men det trak da langt ud. Klokken var næsten halv 11, før jeg sluttede derinde. Jeg var simpelthen bare et vældig brus på. Så jeg håber, I har det ligesom jeg, at I har lyst til at udtrykke det, som vi går. Vi mærker bobler herinde, ikke sandt? Han er alt for mig.
vil du prise Jesus? Jesus. Til Gud i bøn.
gammelt kors, hvor min skyld blev betalt. Jeg bliver grebet mere og mere, når jeg den kors nu ser, for Jesus hang der, så at vi kan møde Gud. Jeg bliver grebet mere og mere, når jeg den kors nu ser, Jesus hang der, så at vi kan møde Gud. Halleluja, skal vi synge og prise ham for det. Halleluja. Halleluja. Så at vi kan møde Gud igen. Halleluja. Halleluja. Så at vi Halleluja. Halleluja. Så